du kan også sætte noget på. Ja. Jeg har ikke på. Bare lægge med at på. Lad os bare holde det. Hold det. Kom on her. Her er han, Sams. Her er han, Sams. Kom on. Sams. Kom her da. Her da. Sådan, sådan. Ja, det var han. Det var han. Så flink du var. Så flink du var, Sams. Knall flink. Så flink. Du fant han til meg, hæ? Du fant han, du? Ja, kjempeflink, Sams. Kjempebra.